Hej. I dag skal vi læse Sigurd fortæller H.C. Andersens eventyr, del 1. Vanddråben. Har du nogensinde set et forstørrelsesglas? Altså sådan et, man kigger igennem, og så bliver alting meget større. Hvis man tager sådan et forstørrelsesglas og kigger på en helt almindelig vanddråbe fra en sø, så er der tusind små, mærkelige dyr inde i dråben. Det ligner nærmest en masse små rejer, som hopper og springer rundt imellem hinanden på en tallerken. Dyrene er alle sammen sultne, og mange af dem æder hinanden, men bortset fra det er de glade og i højt humør. Der var engang en gammel mand, som alle kaldte Krible Krable, for det hed han. Krible Krable havde et forstørrelsesglas, og det var han vældig glad for. Jeg vil gerne have det bedste ud af alting, sagde Krible Krable. Og hvis ikke det kan lykkes, så bruger jeg bare trylleri. Så lykkes det alligevel. En dag sad Krible Krable og kiggede på en vanddråbe gennem sit forstørrelsesglas. Han havde taget den fra en vandpyt uden for sit hus. I hvor det kriblede og krablede ind i vanddråben. Sikke en masse liv. Tusindvis af smådyr hoppede og dansede rundt mellem hinanden, skubbede til hinanden og åd hinanden. Jamen, det er jo forfærdeligt at se på, sagde gamle Krible Krable. Hallo, råbte han ned i vanddråben. Kan alle I smådyr dog ikke prøve at leve sammen i fred og ro, i stedet for al den ballade? Men smådyrene var ligeglade. De fortsatte med at bøvle rundt, som de plejede, og de kunne ikke finde ud af at slutte fred. Så må jeg bruge tølleri, sagde Krible Krable til sig selv. Jeg farver dem alle sammen røde, mumlede han. Og så hældte han en dråbe hekseblod ned i vanddråben. I det samme blev alle smådyrene lyserøde, for det var ikke bare helt almindelig hekseblod. Nej, det var den dyre slags. Den til 200 kroner per flaske. Nu var alle smådyrene røde og så helt vildt ud. Hvad har du gang i? Spurgte en af Krible Krables venner, som også var en gammel troldmand. Han hed ikke noget, og det var lige præcis det, der var det fine ved ham. Tja, hvis du kan gætte, hvad det er, så må du få alle de tossede små krabater, sagde Krible Krable. Men jeg siger dig med det samme. Det er ikke særlig let at finde ud af, hvad det er. Trollen uden navn tog forstørrelsesglasset og kiggede på vanddråben gennem det. Det ligner jo en hel by, udbrød trollen, hvor alle mennesker løber nøgne rundt imellem hinanden. Det er jo skrækkeligt at se på. Men det er endnu mere skrækkeligt at se, hvordan de puffer og skubber til hinanden, niver hinanden og bider i hinanden. De skubber hinanden ned for selv at komme op, og hvis den ene har noget, den anden mangler, så skal den nok få det at mærke. Hvor er de dog onde ved hinanden? Jamen er der slet ikke nogen af dem, der opfører sig pænt, spurgte Krible Krable. Jo, svarede trolden uden navn og kiggede godt efter i forstørrelsesglasset. Der er en sød lille dame, som kun har gode tanker og ønsker sig fred i verden. Men hov, hvad er det, der sker? Nu begynder de andre at slå på hende, og hov, nu bliver hun et. Trollen lagde forstørrelsesglasset fra sig og grinede. Hvor er de sjove, kulkede han. Ja, ja, men kan du gætte, hvad det er? Spurgte Krible Krable. Ja, sagde trollen uden navn. Det er nemt at gætte. Det er København. Eller en anden stor by. De er jo alle sammen ens. Ja, det er en stor by. Det kan enhver at se. Krible Krable rystede på hovedet og smilede. Pyt. Det er bare vand fra en vandpyt.